Verliebunger. Du kan godt gå hen til Sparen og købe 2 pakker gær og 2 pakker stegmad. Som I kan bygge jeres hus med. Noget hus med. Så I behøver ikke bo her. Jeg følger jer ud i skoven, så jeg kan vise jer, hvor I skal bo. Wow! Nej, I skal ind i jeres hus. Wow! Jeg tror, jeg kan komme ind på skorstenshuset. Så kommer jeg ind og sætter mig på ud. Wow!